Nå, men jeg har faktisk tænkt mig at prøve at ramme den kylling der. Den er lidt svær at se, som jeg sagde før. Men nu prøver vi. Se om jeg måske kan ramme den. Og her, hvorfor så det svært sådan der? Hvorfor siger han skudt måske sådan her? Jeg tror, jeg skudte lige der. Det der ser lidt lyttet ud. Ja. Jeg lader den bare lige for Master Martin, bare lige hurtigt. Vi klipper her, og så skal nok have Master Martin skud. Så prøver, og jeg tror, jeg er bare nu til at holde den. Ja. Jeg siger bare, at han er slet ikke ramt. Jeg har selv lige tjekket alt det her efter, og alt det efter. Det her, det er bare noget gammelt noget, men så som sådan noget her, det er noget nyt. Men det er ikke noget, han har ramt, det er noget, jeg har ramt. Så jeg går ud fra, at han ikke lige har ramt. Han prøver stadig sit bedste. Det er også første gang. Ses lige om lidt. Nå, jeg ser om du kan ramme den her gang. Gjorde du ikke? Det kan man. Ej, hold nu mund, Christoffer. Det skulle være rigtigt nok. Hold nu kæft. Sluk kameraet. Okay, så. Jeg tror måske, jeg har taget det fejl af, hvad jeg sagde. Jeg tror han siger faktisk, at han har ramt der, og jeg synes faktisk heller ikke meget før, så at du har faktisk alligevel ramt, og det var faktisk hønen. Som jeg faktisk selv vurderer faktisk er svært. Der, hvor man faktisk sådan rigtig skal ramme, det er sådan her et eller andet sted. Den er lidt langt fra. Okay, jeg skal prøve at ramme lige i øjet. Hvis du da kan prøve. Ja, jeg kan godt. Jeg er en rigtig mand, der kan. Ja, okay. Bare slå kamera. Vi klipper lige her. Så jeg har lige givet ham en chance mere, så lad os se, om han kan ramme nu. Du ramte faktisk noget den her gang. Ja. Nå, jeg skal lige komme ud og se. Så er den død, grund af, at jeg ramte den lige i halsen, og nu er den... Så, ja. Hvorfor hele han var faktisk ret tæt på øjet. Ja. Som du faktisk sagde. Ja. Nå, Jeg tror, jeg er bedre end Christoffer. lad os komme op på terrassen. Nå, lad os se, om jeg måske kan ramme et af enderne. Nu har jeg prøvet at ramme. Så når jeg ramte løs, så prøver jeg lige enderne. Hvor tænker jeg til gengæld godt for Mester Martin. Jeg ramte hønerne. Eller bare jeg ramte faktisk den. Lad os lige gå over og tjekke. Men den... Gå lige over og tjekke. Så hvad tryk du? Ej, du gjorde ikke. Nej, du gjorde ikke. Du lyver. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gjorde. Det skulle være rigtigt nok. Okay. Man kan selv se, at den er ret lige der. Hvor? Lige headshot. Kan man se lige der. Okay. Fucking det sagde. Hold op, hvorfor blæser det også så meget? Nå, lad os se, om du kan ramme. Du ramte hønen igen, tror jeg. Ja. Lad os lige komme ned til den. Ja. Jeg ramte den der. Lige der ramte han. Hvem er du? Hallo? Hvad er det, du laver? Hvad laver du? Hvad laver du? Nå, okay. Lad os komme op på terrassen. Jeg vil også bare sige, jeg ved godt, der er gået lang tid, inden jeg har oplevet en video,
Men det er bare fordi, jeg havde virkelig travlt med det. Men ja, det var bare det, jeg vil sige. Men håber, I stadigvæk nyder videoen. Så ja, hej. Nå, lad os prøve at se, om du kan ramme igen. Nu har jeg lige givet ham en chance. Jeg tror, jeg kan ramme noget den her gang, desværre. Jeg rammer alle tiden. Okay, så lad os se, om du overhovedet har ramt. Jeg tror ikke, jeg kan se, om du har ramt. Nej, jeg kan ikke se noget nyt. Hej. Ja, hej. Kristoffer, jeg skal også hjem nu. Hej, hej. Ej, det skal du da ikke. Hej. Hvor skulle der fandme ikke din telefon på dig, mand? Nå, men jeg smutter op på terrassen. Vi ses, du gynger bare. Men du må til gengæld heller ikke være i haven. Hej, hej. Mr. Martin, han er sgu lidt underlig lige nu. Han sidder bare... han sidder vildt bare dernede og gynger. Hvad er det, du laver? Så er det helt ærligt. Og så falder du bare. Er du okay? Har du slået din hånd? Gør det ondt? Nej. Det håber jeg sgu sandt heller ikke, det gør. Jeg er en gammel mand. Jamen, du gad jo heller ikke være med mere. Du gad sgu da heller ikke være med mere. Ambulancen så? Jeg ved ikke, hvor ambulancen er henne. Lækker faktisk. Spurt! Bare sluk op. Ja, okay. Jeg gider ikke mere. Farvel. Hej, hej.